kendetegn ved konkurrencestaten kan være, at dem, der gerne vil have en konkurrencestat, de vil gerne have skattelettelser, da de så mener, at det vil skabe motivation for arbejde. Konkurrencestaten skal resultere i, at vi bliver konkurrencedygtige over for andre lande, og at vi så får en stærk arbejdskraft. Unge skal tage en god uddannelse, som så giver dem en sikker og stærk fremtid. En uddannelse der, hvor de kan hjælpe samfundet med at udvikle arbejdskraften. Formålet er at skabe en konkurrencedygtig nation, og så for at opnå dette forbedrer man menneskets arbejdskraft. Og så vil man også skabe en bedre økonomisk vækst. Konkurrencestaten den adskiller sig fra velfærdsstaten ved at prioritere aktivering af borgerne før ydelse ud fra princippet noget for noget. Og så ændres velfærdsstatens opgave fra primært at sikre beskæftigelse til at sikre virksomhedens konkurrenceevne på det globale marked. Som idealtype så bygger velfærdsstaten primært på ideen om den demokratisk aktive borger, mens konkurrencestaten den bygger på ideen om borgeren som forbruger af den offentlige sektor. Statens opgave er at regulere borgernes adfærd på markedet, især arbejdsmarkedet. Denne tankegang den kendetegnes som liberalistisk, hvorimod den universelle velfærdsmodel er socialistisk. En positiv konsekvens ved konkurrencestat kan være, at det er bedre for virksomheden, i det de kan tvinge lønnen ned, og så samt vælge de mest egnede personer til jobbene, og derved så får de lavere produktionsomkostninger. En anden kan være, at økonomien også kører bedre, og dermed kan skabe økonomisk vækst. De negative konsekvenser vi overvejet, det er blandt andet den humanistiske fakultet, såsom uddannelser som filosofi, antropologi, eskimologi osv., de bliver skåret stærkt ned på, som de har været de sidste par årtier, i de staten ikke har brug for denne viden, selvom det egentlig er et sørgeligt billede at smide så meget viden ud om så specifikke emner. Borgere, der ikke har evner inden for andre fakulteter end f.eks. de nævnte, altså om de er intellektuelt fleksible eller ej, de bliver tvunget til en uddannelse og et job, de ikke har lyst til. Og det kan så påvirke på lang sigt det psykiske, og kan den måde, det kan virke senere som en psykisk sygdom, og det kommer alligevel til at koste staten. Melissa Elsborg har skrevet en artikel, der hedder Konkurrencestat på mit skoleskema. Artiklen er ikke skrevet i det positive lys omkring konkurrencestat. Hun mener ikke, at vi skal forvente os om til robotter og lade penge og magt stige til hovederne. Højere krav bliver sat, mere pres kommer på os unge, og mange af os kan ikke følge med. Hvis du får under 7, er du en fiasko, og det er noget af det, som vi oplever i dag. Det er meget sammenlignet med naboens karakter, da det vi bliver nødt til at forfølge vores lyst og passion, for det er kun den vej, man bliver rig i livet. Og måske ikke med penge, men det er mere lykke og opsigt for sig selv. I 90'erne levede vi danskere et liv som civiliserede. Vi gik ikke efter, hvad penge og magt gav os, men vi gik efter, hvad vores drømme var. Hvis du bliver avisbud eller dyrlæge, så vil der ikke blive set forskel på en. For det handlede om at gå hver sin vej og finde det, som man gjorde en glad. Og hvor hen er det i dag? Bjarne Corydon fortæller sin mening i en debat med professor Ove Kaj Pedersen. Bjarne er selv vokset op i en familie, der var afhængig af de offentlige ydelser, men han mener dog stadig, at et samfund vil fungere bedre, hvis vi brugte vores ressourcer anderledes, og vi var på arbejdsmarkedet og var selvforsørgende i længere tid af vores liv. Arbejdsudbuddet handler ikke om besparelser på de offentlige ydelser, mener Corydon. Han mener, at med job for mennesket værdighed og frihed. Han mener noget af det mest ødelæggende socialt, økonomisk, sundhedsmæssigt og menneskeligt er, når vi ikke kan se et lys for enden af tunnelen til at forsørge os selv, og når vi ikke bestemmer over vores egen levestil. Corydon fortæller også om, hvordan tidligere statsminister Jens Otto Krag og H.C. Andersen har stået i spidsen for lønudvikling og markedsadgang. Det var vigtigt at få det til at virke økonomisk for den brede befolkning og fortsætte udviklingen.